Goddag YouTube, det er tutorialmesteren, og jeg har fået en lille pakke fra Cool Fashion Apps. Jeg kan se, hvordan det. Og jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er første unboxing også, så ja. Lad os åbne. Jeg skal lige have en kniv. Så det kommer her. Og ja, en kniv. Sådan en kniv her. Det er spændende. Åbner. Jeg skal være. Håber ikke. Ja. Ligger lidt på det. Og så er en cap. Og det er Rocawear. Jeg skal lige folde den ud, så vi kan se, hvordan den ser sådan helt ud. En one-size cap fra Rocawear. Starter Black Label. Fantastisk. Jeg vil se den indenfor. Ja. Jeg lægger selvfølgelig et link, så I kan tjekke hjemmesiden ud, som det tror det er streetman.dk. Der kommer selvfølgelig et link, så jeg får sådan en kvittering. En Rocawear cap til værdi på 161. Varenummeret er moms 25%. Momsbeløb og ja, det var min cap, som jeg har fået. Den ser god ud. Men tak fordi I så med, YouTube. Husk at subscribe, og jeg vil også komme med gameplay-videoer. Lidt Black Ops, sådan det tror jeg har været. Men tak fordi I så med. Hej.